entusiast. Slap samtidig godt på det. Hej Alberte, hvor var det godt, du kom. Hej Søren. Hej. Hvorfor er du så glad i dag? Det ved jeg ikke, det er bare. Det er måske vejret. Jeg synes bare, det hele er dejligt. Jamen, det er det måske også. Men vi skal jo snakke om, hvad der er sket i ugens løb. Ja, det er en god idé. Og ved du hvad? Jeg har læst aviser og set nyheder hele ugen, så lad os bare komme i gang. Og den store nyhed den her uge, det var jo, at prins Joachim, han har kørt for hurtigt. Ja, men det rigtig interessante er jo, at lige nu har vi de laveste antal trafikofre såret i 50 år. Samtidig med, at regeringen har sat hastighedsbegrænsning op. Nå, men det vil måske sige, at hvis man kører endnu stærkere, så bliver der endnu færre trafikdræbte. Så kan man jo faktisk sige, at Joachim er gået foran som et godt eksempel. Det er en sjov tanke, Søren. Ja. Nå, men et andet stort emne i ugen var jo stormen. Når vandet strænder, så giver det også lidt saltvand på brillerne, så det er ikke så rart. Ja, Oliver? Ja, jeg vil godt sige, at der var jo mange anmeldere, der var skuffet. Ikke? Prøv at tænke på alle de der journalister, der har stået udenfor, klar til at risikere deres liv i stormen, for at sende direkte hjem til folk, der sidder indenfor, og fortælle dem, at de skal gå indenfor. Ja, og så har forsvaret kørt en ny værgekampagne. Hver eneste dag bliver uskyldige mennesker myrdet. Jeg må gøre noget. Hvad er det, han må gøre? Nå, han skal skyde de der amerikanske soldater, som dræbte de der uskyldige, sårede irakiske fanger. Ej, det tror jeg nu ikke. Men så I, at herhjemme slap Venstres nye valgtema ud for tidligt. Anders Fogh, han skulle ellers have præsenteret det til landsmødet her i weekenden. Hvad var det for et valgtema? Jamen altså, det var, at de præsenterede deres nye valgfarver, og det var creme og mørk lilla. Det stod der i avisen. Og så som en lille sjov gimmick, ikke? Så har de lavet sådan nogle arbejdshandsker med deres slogan på. Jamen, det er jo 2 venstrehandsker. Så kan man jo ikke bruge dem. Jamen Oliver, det er jo ikke det, der er pointen. Det er jo sloganet, der er pointen. Venstre, så ved du, det bliver til noget. Det er meget godt, synes jeg. Det er lidt langt, måske. Ja, men det var længere før. Der var det Venstre, så ved du, det bliver til noget, hvis Dansk Folkeparti også stemmer for det. Nej, Oliver. Dansk Folkepartis nye slogan, ikke? Det er frisk pust over landet, ikke? Altså, og ved du hvad jeg tror, hvorfor de har gjort det? Det er fordi, de vil score stemmer på stormen. Det er faktisk meget sjovt, så. Ja, ikke? Der var jo et eller andet, jeg ville vise dig, men jeg kan ikke finde det. Nå. Jeg tror lige, jeg går ud og leder efter. I kan se en film. Ja, god idé. La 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 la. Hvad sidder du der og tegner, Tobias? Jeg sidder og tegner en minister. Sidder du og tegner en medister? Nej, far, jeg sidder og tegner en minister. Ja, det ved jeg godt. Nå, hvad laver han så? Han har sådan en pæn trøje, der har en glas rødvin. Nå, det er så en på venstre. Ja, de kan godt lide rødvin. Dyre rødvin, ja, mange flasker rødvin. Prøv at tegne nogle flere flasker. Er det nok nu? Flere flasker. Og nu gider jeg ikke tegne det mere. Hvad er der tegne ham her? Ham her, han siger, at vi skal passe på naturen. Ja, vissevasse, det siger de alle sammen, ikke? Sådan en islandssvætter og en pibe. Ja, er det sådan en socialdemokrat eller en socialist, måske? Ja. Tegner alle knægt. Nu tegner han en mand, der kører i bil. Han har rød næse og... Nå, det er hans engel, du sidder og tegner, Tobias. Nej, far. Det er da dig, der tegner. Kan du ikke se det? Hvad for noget? Du drikker da også, når du kører. Vi snakker ikke om det der, Tobias. Sidste gang, vi kørte hjem fra Mozzarella, der var du da fuld. Jeg havde måske fået et glas. Og kørt ind i hele sin gamle dame. Det kan du ikke bevise. Så sagde du bare, at vi skulle køre videre. Au, far. Judas. Hey, hvornår må Alberte kommer tilbage? Vi skal altså tale om nogle flere nyheder. Du kan godt droppe det der. Hvad? Ja, du har jo taget min rolle. Jeg forstår ikke. Ja, du sidder jo der og spiller sød. Sådan er du ikke i virkeligheden. Du er skide sur og irriterende. Jeg synes altså ikke, jeg er sur. Jeg føler mig meget glad og positiv. Ja, nu. Men du plejer da at være hissig og sur. Så, Oliver. Jeg synes, det er dig, der virker hissig. Ja, det er sgu da, fordi du er så fedterøvsagtig. Er der noget, du er ked af, Nu Oliver? stopper du det der! Søren, jeg vil sige, jeg synes, det er så rart, at du er så glad og positiv i dag. Du skal fandme ikke slå mig! Søren. Ikke slut. Ej. Hvad går der af dig? Du er en lorte pikkerøv! Det var da underligt. Jamen, du ved, sådan er han ikke. Altså sådan, han er jo meget aggressiv sådan, og konfliktsøgende, ikke? Og dum. Jamen, vi må bare fortsætte så. Ja. Der er jo sket en del i ugen. De vil stramme loven om sexchikane, så man nu også kan straffes, hvis man siger noget seksuelt provokerende. Som for eksempel lortepikkerøv.
Nej, men altså, der står her, at en ung kvinde, hun har lagt sag an mod sin chef, fordi han havde spurgt hende, om hun havde fået noget pik i nat. Havde hun så det? Det står der ikke noget om, men det interessante er, at retten ikke mente, at det var sexchikane. Så nu vil de stramme loven, så den også gælder verbal sexchikane. Det kunne da godt gå hen og blive noget rod på nogle arbejdspladser. Tror du ikke? Jonna, tjekkede du, om der kom varer i morges? Ja. Jamen, så du så, om der kom de der store nærepæ? Altså, du ved, de der store kæmpe King Kong. Altså, jeg har bare glemt det, du. Altså. Hvad snakker du om, chef? Jamen, det er fordi, jeg synes, vi skulle rydde op i vinduet, ikke? Og lave en ny vinduesudstilling. Og så tænker jeg på den store rør. Altså, du ved, ligesom den der, man har bagpå, ikke? Altså, hvis man rykkede den, så kunne der blive plads til nogle kunstige Altså... Du ved sådan nogle piger tisser med, ikke? Og så stillede dem sådan, så der kunne blive plads til de der store King Kong. Og så kunne vi sætte nogle film op bagved. Men nu hvis vi tager de der store King Kong nærepække, og så sætter dem i sådan en ring omkring latexrøven og fisserne. Og så kunne vi tage Lolita-fåret og hænge op i loftet sammen med grisen. Ja, jamen, det er simpelthen så godt, du forstår det. Ved du, så tager vi, skal der kølekælling 1-5 og sætte op bagved. Hvad helvede er det, du står og siger? Dit møgsvin! Fy for saten! Jeg blev jo bare... Sagde han det? Ja, jeg sad bare og var glad, og så pludselig så overfusede han mig. Måske det sexchikane? Ej, Oliver, det er det ikke, men Søren skal ikke være så aggressiv. Det går simpelthen ikke. Jeg har faktisk tænkt mig, at jeg vil søge erstatning. Jeg har ikke kunnet sove siden overfaldet. Det er 3 minutter siden, Oliver. Altså, det vigtigste er, at nu skal I to være gode venner igen. Jeg hedder Victor. Jeg er 10 år, og jeg bor i Danmark. I et hus sammen med min mor og min far. Min mor forkæler mig nok lidt. Min far, han tager det mere roligt. I dag fortalte jeg min mor, at jeg var inviteret til fødselsdag hos en fra klassen. Nu igen? Simran er gået modig i at holde fødselsdag. Så tag en 20'er i mors punkt og pak den festlig ind. Alle de andre giver en 50'er. Så sig din er sjælden. Gør den lidt beskidt, ikke? Hvem er det? Nej, det er hos Karoline. Sig, Karoline, er det ikke hende, hvis far engang imellem er i morgen-tv? Sig mig, drengene plejer sgu da ikke at være inviteret med til pigernes fødselsdag? Jamen, det er for hele klassen. Victor, for fanden, det er da bare... Nej, hun er forelsket i dig. Det er da bare, når hun gør for, og ligesom det skal virke mere naturligt. Hold nu op. Men du skal ikke blive generet over de der følelser der. Det er helt naturligt, ikke? Det er så flot set med hendes forældre. Det vil jeg blive så glad for, ikke? Det vil være så fint. Jeg blev meget overrasket, da Victor kom hjem og fortalte mig, at Karoline var forelsket i ham. Men altså, de starter jo tidligere nu om dagen, og så er det bare noget med at lige være vaks ved havelågen og lige få sig en snak om den slags, ikke? Ved du hvad, Victor? Det er sådan, at når en mand og en kvinde finder sammen, så er det meget naturligt, at de på et tidspunkt får lyst til sådan at være tættere sammen. Forstår du det? Ligesom dig, far? Ja. Nej, det er sgu noget andet. Altså, bien og blomsten, ikke? Bien kommer flyvende og har en pik. Det er jo en pik, der er en tisse. Den har en bissemand. Og så har blomsten så en blomst. Så, når de mødes, så... Det var svært for mig at koncentrere mig om at forklare dig om det her, for det er også fordi, at min kone ikke vil gå i seng med mig. Det er meget forstyrrende. Hej! Ej, du gasser. Kan du ikke kende mig? Jeg er jo Victors mor. Karoline og Victor er faktisk gået hen og blevet rigtig glade for hinanden. Han glemte den her. Det er det, jeg siger, det er aldrig for tidligt at få sig en kæreste. Så kommer vi i familie, det er jo helt vildt. Victor! Hop nu, ja, hop der. Sådan der. Ha' det godt. Og så kommer... For det glæder mig. Velkommen i familien, Karoline. Victor glemte at give dig den der. Det er Monika. Er det Monika?
Ja, det er Karoline, det er Monika. Monika. Men hendes forældre er jo ingeniører. De er jo ingeniører. Både din far og din mor. Der sker det, at jeg vurderer, at Victor er på vej ud i noget, han ikke kan overskue, sammen med en pige, som er meget fremme i skoen, sådan rent seksuelt. Og der mener jeg, at det er helt okay, at man som voksen med den livserfaring, man har, lige går ind og laver den der. Så retter vi lige ind. Det skammer jeg mig ikke over. Det synes jeg, man skal. Hush, hush, ud. Sådan der. Hvad tænker du på? Det er jo fuldstændig langt ude, det der. Søren, det holder altså ikke. Men du tror da vel ikke, det er noget, jeg har lyst til, Alberte? Det er da noget, jeg bliver nødt til for min sikkerheds skyld. Søren, du kan ikke først overfuse Oliver, og så bagefter bygge en mur. Jamen, det var da ham, der slog mig. Ej, altså jeg forstod det som... Han er syg i hovedet, mand. Det er jo trusler og løgn og alt muligt. Ej, det er simpelthen for langt ude, det her. Ja, der står jo noget meget interessant om asylansøgere, der ikke har fået opholdstilladelse, ikke? Det har vist sig, at dem, der har fået deres sag nævnt i medierne, de får tit lov til at blive her, og dem, der ikke har været i medierne, de ryger bare ud af landet. Ja, det lyder sørme interessant, Alberte. Gør det ikke? Jo, det gør. Altså, I må da godt være lidt med her. Hvad synes du, Oliver? Jeg synes, Søren er en betonfascist, der bevidst søger konfrontation og optrapning af en i forvejen tilspidset situation, og det kan du godt sige til ham. Jamen, jeg tror godt, han kan høre dig selv. Nej, det kan jeg faktisk ikke, Alberte. Men du kan hilse Oliver og sige, at han er en undertrykkende voldstyran. Okay, så stopper det her. Altså, men apropos asylansøgere, så har integrationen af de nye danskere været et af de helt store emner. Knivstikkerier, uroligheder og voldsmænd, der råber fucking luderland. Fucking luderland? Var det ikke Buster Larsen, der sagde det? Nej, det var lorteland. Fucking lorteland? Integrationen er en af tidens helt store emner. Cyklist, vær bevidst. Skulle du spørge fra nogen, hvad med integration? Cyklist, vær bevidst. Skulle du spørge fra nogen, hvad med integration? Ej, det er sgu ikke så mange, som plejer at være. Det er noget møg her. Vores sag, den er vigtigere end nogensinde før. Ja, det er forfærdeligt, altså. Forfærdeligt? Det er sgu en tragedie. Tragedie? Det er sgu en katastrofe, altså. Vi har demonstreret med fakler og skrevet under på alt muligt. Også sammen med Lars von Trier. Ja, vi har sendt rundemails og sms'er til alle dem, vi kender om, at integration det er vigtigt. Og alligevel er der uro ude på Nørrebro med unge anden generations indvandrere, der stikker med kniv. Ja, det der er sket i Holland, det kunne lige så godt være sket i Danmark. Ja, det er forfærdeligt, du. Hvad skal vi gøre? Hvad er det der? Er det et sammenrullet protestbanner? Er det 3 dværgeakrobater for fred? Oven på hinanden? Nej, det er Pytmand! Godt, du kom, Pytmand. Den er helt gal. Hvad er problemet? Det er integrationen af nydanskerne. Det går ikke særlig godt. Vi er bange for, at fremmedhavet eksploderer. Pyt ved det. Pyt? Ja, der er da ikke nogen indvandrere derude, hvor I bor, vel? Nej, men alligevel. Og al balladen er jo koncentreret ude på Nørrebro, og der behøver I jo ikke at komme, vel? Der er også hippe caféer og butikker med afskallede møbler ude på Østerbro, ikke? Ja, det er selvfølgelig rigtigt nok. Men Pytmand, kan det helt ikke ende virkelig galt, altså? Jo, er du da sindssygt. Det kan gå fuldstændig amok. Men så har vi jo Dansk Folkeparti. Puha, dem kan vi ikke lide. Nej, hvem fanden kan det? Men de kan jo få gennemtunget alle de her ubehagelige stramninger. Og imens så kan I jo bare stå her og være imod. Nå ja, så vi kan stå her og være imod. Og alligevel bliver problemerne ordnet. Det er genialt. Ja, I skal bare være imod enhver form for stramning. Naive hippieholdninger, det er nemlig noget, der kan få folk til at støtte højrefløjen. Og så bliver der strammet op. Så vi skal bare blive stående her så? Ja, altså indtil jeres venner har set jer, så kan I godt cykle hjem, ikke? Det er fantastisk, Pytmand. Godt, du kom. Uden dig, så var det gået galt på en mellemfolkelig måde. Er det godt, ikke? Hej, Pytmand. Cyklist, vær bevidst. Skulle spørge fra nogen. Hvad med integration? Så det var den mur. Ej, nu må I holde op med det der surmuleri. Altså, I kan ikke blive ved med det her. Okay, men så går vi tilbage til før I lå i krig med hinanden. Vi snakkede om Joachims kørsel. Ikke? Og det skrev ikke mindst BT en hel masse om. Først var BT meget ophidset over, at Joachim kørte for stærkt,
og viste nogle billeder, som en mand havde taget. Og så dagen efter, ikke, så var de pludselig meget vrede over billederne og sagde, at fotografen havde presset Joachim til at køre for stærkt. Er det ikke vildt? Så jeg tænkte, at de måske kunne lave noget tv-teater om det, ikke? Om mediernes fødekæde. Ej, vil I gerne det? Det er så sjovt. Det er så sjovt, når I laver det der. Ja, så skal det stå lige på grænsen. Han får fandme ikke indrejsetilladelse til min del af bordet. Det kan jeg godt sige dig. Nej, jeg gør det kun under protester, fordi det er en vigtig historie. Ja, så trykker jeg på knappen, ikke? Det skal nu blive rart at komme hjem og få en fyraftensfustage, hva' unger? Far! Der er en grim mand, der følger efter os med kamera! Du milde kineser! Skal han være næsvis? Lad os komme væk i den her helvedes fart! Så hurtigere, far! Vores privatliv smuldrer! Hold kæft, mand, han kørte hurtigt, var. Tror du, det er fordi, vi ligger 12 centimeter bag ham? Efter ham for helvede! Vi skal have nogle billeder! Hvorfor? Ellers får vi problemer med den der følger efter os! Shit, mand, det er BT! De vil have billeder! Tryk på speederen for helvede! Honorat stiger! Shit, han stak af. Efter ham, mand. Vi skal bruge de der billeder til forsiden i dag. Ja, men kan det ikke vente til i morgen? Nej, det skal være i dag. I morgen, så skal vi jo skrive det for dårligt med de der billeder. Nå, så vi kan sælge lige så mange aviser en gang til. Ja, præcis. Og ellers så får vi problemer med dem der følger efter os. Shit, det læser det. Ja, for helvede, træd på speederen, mand. Oplagstaget falder. Shit, BT stak af. Efter dem. Hvorfor? Det er jo en lort, det er avis. Nå ja, men vi skal jo have noget at skrive læserbreve om. Hvorfor? Ja, fordi ellers får vi problemer med dem der følger efter os. Shit, det er prins Joachim. Ja, træd på speederen for helvede. Han gør sig til og fedter for os. Folket stak af, far. Det er fordi, du kører alt for hurtigt. Nej, det er sgu da fordi, jeg kører for langsomt. Jeg skal være helt tæt på folket, så de kan se, at jeg er en prægtig fyr. Hvorfor? Hvorfor? Ja, fordi ellers bliver monarkiet sgu da nedlagt. Nej, det må ikke ske. Træd på speederen, far. Træd på speederen. Hold kæft, mand. Han kørte hurtigt, var. Tror du, det er fordi, vi ligger 12 centimeter bag ham? Efter for helvede. Vi skal have nogle billeder. Hvorfor? Ellers får vi problemer med den der følger efter os. Shit, man, det er pisse. Vi skal have billeder. Tryk på speederen. Ja, og sådan gik det altså til, at vi fik The Big Bang og grundlaget for jorden og den moderne civilisation. Se med i næste uge, hvor vi forklarer meningen med livet. Ej, hvor var det godt og sjovt. I er simpelthen så gode sammen, I to. Sorte svin! Nej, stop! I skal ikke kalde hinanden alt muligt. Tænk lige på hesteskinneren, ikke? Hesteskinneren? Ja, alle gik her i sommer og råbte op om ham der skinnede heste. Og så fandt man ud af i den her uge, at det var en and, eller rettere, en ræv. Ej, kom nu, det er da lidt sjovt, at noget af det, der skete for hestene, det var noget, de selv havde gjort, ikke? Eller, altså, de var døde sådan af naturlige årsager, og så var ræven kommet og havde bidt brystvorterne af hesten. Var der ikke noget med, at de der fjolser, de udlovede en dusør, for hvis man kunne fange hesteskinneren? Jo, på 150.000 kroner. Vil det så sige, at hvis jeg fanger en ræv og skyder den, så får jeg hesteskinner-dusøren? Jo, det kan da egentlig godt være. Det er da langt ude. Ræven er da langt ude at bide brystvorter af heste. Det er da totalt langt ude. Ligesom Søren. Nej, altså sådan er naturen. Altså selvom det lyder sygt, ikke, så er det den slags, der er naturligt. Jamen det stopper jo ikke det her. Ræven er jo et sygt svin. Se, det er rævens hule. Rævi? Rævi! Den er ikke hjemme. Heldigvis. For ræven er en af naturens ondeste og koldeste rovdyr. Lad os prøve at undersøge en hule. Hvad er det? Jeg ved ikke rigtig, hvad det smager af. Men der står heroin på posen. Det er garanteret ikke kun narkohandel, som ræven står bag. Se, en riffel. Det er ræven, der står bag
mordet på John F. Kennedy. Jeg ved, hvad der mere er dernede. En lydmixer. Så er det ræven, der har lavet lyd på ørnen. En video. Ræven kommer! Der kan du se, Albert. Ræven er psykopat. Var det det bånd, han fandt derude? Var det det bånd, du fandt derude? Ja. Hvad sagde han? Han sagde... Ej, prøv at se det. Hvad, mand? Hvad? Og det, der gør røgen. Kommer til at tænke kassen på de billeder her. Hold da kæft, så du det, Alberte? Det er jo ræven, der kørte efter Joachim. Ja, den er syg i hovedet. Ligesom Søren. Det er også den, der står bag operahuset. Prøv at se. Der står den. Der, bag operahuset. Ej, nu er det vist for fjollet, Oliver. Ja, det eddermame for langt ud, det der rævepis. Det er sgu da 10 gange sjovere, det jeg laver, end det du laver. Ja, men det er da eddermame 10 gange sjovere, det jeg laver, end det du laver plus 1. Okay, nej, nu gider jeg ikke høre mere på jeres skændes. Nu må I simpelthen finde en løsning, så I kan være i fjernsyn sammen. Jeg synes altså, det virker fjollet. Hvorfor? Ja, fordi I har de der vandballoner hængende over hovedet. Det er sgu da for åndssvagt. Jeg synes, det er godt, de er der. Det er en nødvendighed. Uden det forebyggende forsvarsangreb, så vil jeg ikke føle mig sikker. Ja, hvis jeg bliver angrebet, så kan jeg svare igen med tilsvarende styrke, og det giver tryghed. Okay, Søren. Hvad hvis nu Oliver får vand i hovedet, og måske drukner og dør? Hvordan vil du have det med det? Ja, det... Og Oliver, hvad hvis Søren døde, så var du helt alene? Er det rart? Nej, det... Undskyld. Ja. Okay, skal vi tage... Magnus tager et flekslån? Nej. Magnus går ind i Fallujah? Nej. Magnus skal til fest? Ja. Godt. Magnus skal til fest. Det er aften. Magnus er meget spændt. Han er på vej til en fest henne på sit arbejde. Magnus tænker på, om det mon bliver sjovt. Magnus kender nemlig ikke så mange på sit arbejde, og han synes, det er svært at snakke med fremmede, før han har drukket. Magnus kan se, at han nok er kommet lidt for tidligt. De andre er også generte og ædru og venter på at blive fulde og afslappede. Magnus ser en, han kender. Hejsan kompis. Jamen tjena, Magnus. Du går der? Ja, jeg har fået computer. Manden fortæller, at han har fået en ny computer. Har du det? Den kan rigtig meget. Magnus bliver ved med at spørge, om computeren kan flere ting, så samtalen ikke går i stå. Nu er festen blevet meget bedre. Det er fordi alle har fået lidt at drikke. Nu er Magnus fuld nok til at tåre tale med dem, han ikke kender så godt. Magnus ser sin chef og får en god idé. Du, jag måste prata med chefen. Der er nogle ting, han gerne vil sige til chefen. Desværre er Magnus også så fuld, at han ikke kan kende forskel på gode og dårlige idéer. Hejsan boss. Du er den værste chef, jeg nogensinde har. Magnus er glad for, at han får fortalt chefen på en fornuftig, fin og kammeratlig måde, at han er en rigtig dårlig chef. En elendig boss. Inde i Magnus er der en lille stemme, der siger, at det var en dårlig idé. Men det er noget pjat, tænker Magnus, for han er jo ikke fuld. Så känns jag en liten potati. Der ville være en bedre boss end du. Og chefen bliver sikkert glad for at høre hans ærlige mening. Nu synes Magnus, at han egentlig godt kunne trænge til lidt frisk luft. Det er også alt den røg. Fuck you! Alt den friske luft har gjort Magnus lidt træt, så han snupper lige en lur. Mens Magnus sover, tænker han på, at han egentlig har nogle søde kolleger og en god chef.
Da Magnus vågner igen, har al den friske luft gjort ham helt klar i hovedet. Nu kan Magnus godt se, at den lille stemme inde i ham havde ret. Han var alt for fuld før. Men det er han heldigvis ikke længere, tænker han. Magnus skulle aldrig have sagt alt det til chefen. Det er nok bedst at sige undskyld. Forlåt, chef. Jeg mente ikke alls det. Den lille stemme siger, at det er bedst, at Magnus bare går nu. Men Magnus hører ikke efter. Han har det så frygteligt dårligt over alt det dumme, han sagde til chefen. Jeg er frygtens var ensom, og jeg har dårlig mad. Magnus er glad for, at han lige fik sagt undskyld og rundet pænt af. Ellers ville det måske være blevet pinligt på mandag på arbejdet. Den lille stemme inde i Magnus har givet op og siger ikke noget mere. Slut. Finale. Det er synd for Magnus nogle gange, hva'? Jamen, det er fordi, han mangler en god ven. Sådan en som du er, Oliver. Er du sød, Søren? Jeg synes faktisk, du er en sødere ven, end jeg er. Jamen, ved du hvad, jeg synes, du er en endnu sødere ven, end jeg er. Ja, det er rigtig godt, I er blevet gode venner. Nu bliver det lige lidt for meget, synes jeg. Lad os slutte af med en sang. Ja, okay. Nu det er nat, solsort sover i flugten. Sov min skat, jeg håber ikke du falder ned. En uge er gået, men fik du egentlig brugt den? Og skete der noget i den løgn du kalder virkelighed? For husk nu på, krige kommer, krige går igen. Og du vil få mange sår og mange nederlag, min ven. Og du vil se, det er en lodret løgn, at livet er en leg. Men pyt med det, der er altid nogen, der har det meget værre end dig. Så pyt med det, ja, pyt med det. Tak for i dag. Pas godt på jer selv og de andre. For det er nemlig meget, meget vigtigt. Jeg skal nok passe godt på dig, Søren. Det lover jeg. Jeg skal i hvert fald også passe godt på dig, Oliver. Det er fandme ikke til at holde ud og høre på det her.